Først vil vi finde ud af, om vandet kommer hurtigst ud ved at være noget af en vandret eller 45 grader. Vi bruger den her vandflaske. Derudover vil vi finde ud af, om formen på flasken har nogen betydning, så derfor så prøver vi også med en drikkedunk. Vi har fundet ud af, at for at vandet skal komme hurtigst ud, skal der kun komme ild til flasken. Derfor har vi fundet 2 metoder til at få ild i flasken. Den ene det er, hvor man bare ryster flasken, og den anden det er med en cirkulation. Og så skal vi se, hvilken en der er mest effektiv. Vi har fundet en drikkedunk, der har 2 forskellige størrelse åbninger, og så vil vi så finde ud af, om det har betydning for, hvor hurtigt vandet kommer ud. Vi har indtil videre fundet ud af, at vandet kommer hurtigst ud ved den flaske med en stor åbning, men hvis det nu samtidig hjælper vandet lidt ved at presse på det med luftkoppel, så går hurtigere. Vi prøver derfor at få det sugerør ned i flasken, og derefter puster vi det, så kraften på luften får vand til at spotte ud. Her fandt vi ud af, at det faktisk ikke kan betales at bruge 2 sugerør i vandflasken eller i drikkedunken med den lille åbning, da der simpelthen ikke er nok plads for vandet til at komme ud, når der kommer så meget pres fra bunden af. Og derudover fandt vi også ud af, at vandet kan komme hurtigst ud ved hjælp af så mange sugerør som muligt, så længe der bare er plads til, at vandet kan komme ud af flasken, når presset fra luften trykker på fra bunden. Vi kom frem til konklusionen, at drikkedunken med et stort hul og 2 sugerør var den hurtigste med 0,73 sekunder.